Då välkomnar vi er till presskonferensen efter matchen. Vi har Allan Kung och John Faxi Jensen här på plats. John, vill du börja beskriva matchen och din synvinkel? Det vil jeg gerne. Jeg håber, I forstår lidt dansk. Jeg skal nok snakke lidt langsomt. Jeg synes, det var en fantastisk fodboldkamp fra vores side af. Vi er oppe imod et af Nordens allerbedste hold. Niveauforskel, det skal der være, det var der selvfølgelig også. Men så stor forskel synes jeg ikke, der var i forhold til specielt første halvleg, hvor jeg synes særdeles, at vi var godt med i kamp. Vi fik også produceret de målchancer, som jeg havde håbet på. Overgivet nogle store nu. Cirka 1,5-2. Det er, kan man sige, meget mod Malmø FF. Når vi spiller anden division i Danmark. Så det er klart, anden halvleg, der falder tempoet lidt fra vores side, at vi begynder at blive lidt trætte, og Malmø dominerer mere og mere. Og fortjent bringer sig foran 1-0. Men generelt var jeg meget tilfreds med 90 minutter af den her kamp med mine spillere. Tack för det, John. Allan, första matchen som huvudtränare för Malmö FF. Beskriv dina tankar på bänken. Nej, men det er jo mycket likt Johns. Jeg tykker specielt første halvleg, at de var vældig bra organiseret fra Malmö. Og mens de havde kræfter, så var det svårt at hitte løsninger. Det største bekymring, jeg tykkede det første halvleg, det var vores ytterbakker egentlig var højt nok oppe i planen. Så vi havde ingen bredde i vores spil, og så var det for enkelt for Malmö at tjekke os på det defensive plan. Og det tykkede jeg blev mycket bedre i andre halvleg. Får vi ytterbakkerne højt oppe i planen, så de skal bøje og fundere på, hvem de skal markere, hvem de skal markere. Og så kom der noget snaphed og noget friskhed ind i vores spil i andre halvleg, som jeg tykkede om. Og så tykkede jeg selvfølgelig klart mycket om sikkerhedsmålet, for det er jo præcis det, vi har nødt at træne i, så det var jeg mycket nødt med. Men stor kado till Malmö för att komma och göra en jätteinsats som jag tycker de gjorde. Absolut. Tack så mycket. Vi fick ju lite uppvisning här också. Härligt, stämningsfullt. Frågor från journalister på plats här? Det kändes Allan som spelarna i andra halvlek kanske ville lite mer att de har mer att bevisa. Många av dem. Det skal man aldrig se som træner, men det kan jeg ret i. At de gamle, de var lidt slidende efter noget hård træning. Og de unge, de klarer sig bedre, når man træner hårdt, og det er helt normalt. Så det så lidt sent ud i første halvleg, det får jeg ære sinde. Men det var også fra Malmös fortjeneste, som jeg så. De var blå til at tække ytterne, tykker, i første halvleg. Forstår du det? Ja. Godt. Är det ungefär som du förväntade dig, eller tycker du att första halvlek var lite för svag? Nej, det var jeg ikke nøjd med. Men det er ingenting, der uroer mig overhovedet. Det er ingenting, du behøver at bruge tid på. Fordi at det første træningsmatch, det første match under mig, vi har trænet i 1,5 uge, og jeg vidste, at det ville blive altid svårt i første halvleg, specielt fordi at John havde sat en kanonorganisation op, og de jobbede sten over fra mig og spillede i første halvleg. Svårt at hitte ytter, men det er klart, at jeg kunne friskheden, den tykte jeg egentlig var der i første halvleg. Altså folk så lidt slidt ud, de gamle gubberne. Så, men de kommer, bare nu. Adu, hvor er du? Han var skadet. Men när skadade han sig? Han kom og så, at han havde ondt i ømsken, han kunne ind i spil. Ja. De som gick ut Agro till exempel, har några skador som kommer att få smått? De fik både to, hvad hedder det, stykninger? Hedder det på svensk? Ja, både to, ja. Meget irriterende. Men vi håber ikke, det var så tufft, som det så ud som. Men heller det en knæ eller nogle ting, det kan man jo fikse. Men det er klart, at det er en stor stykning, jamen, så bliver der egentlig mye spil på træningslæggeren til dem. Så det er lidt synd, tykker jeg. Også i forhold til, at vi skal ned på træningslæggeren, det er altid irriterende at blive skåret 2 dage, inden man åker væk. Så det var synd for dem, tykker jeg. Nej, nogle danske spørgsmål også. Inga frågor. Då tackar vi så mycket.